Hvad sidder du og klapper af, Milan? Jeg sidder bare og klapper. Hør så, Frank. Klapper du af, jeg skyder en bold i nettet? Det er bare publikum. Man klapper jo nogen godt og godt. Der er ikke nogen regler for, hvornår man må klappe. Det er jo bare klap nu. Du synes ikke, at det er lidt pattet? Der er ikke noget, der er pattet her overhovedet. Jeg synes, det er meget pattet. Der er ikke pat. Du opfører dig lidt som pattebarn. Lad være med at sige det der. Jamen, så lad være med at klappe, når jeg laver en fejl. Lad være med at kalde mig pattebarn. Pattebarn. Kan du komme væk? Hey! Hvad skal du gå ud med? Det er totalt tystys. Du kører på dig! Følg dig! Ja! Simon, er du fuld igen? Nej,